Jeg får lov at spørge, hvor gammel du er, Frank? Jeg er 82. Du er 82 år? Ja. Ja. Og hvor lang tid har du haft kendskab til Spir? Jamen, det har jeg jo haft siden april-maj sidste år, hvor jeg, og så vil du formentlig spørge, altså, hvordan jeg kom til at lære Spir af navn og kende. Og det var altså i dagspressen på en eller anden måde. Ja. Og så googlede jeg det selvfølgelig, ikke? Ja. Og da jeg så hvad det var, så tænkte jeg med det samme, det her det er altid til at lette din budgetlægning og din, hvad skal man sige, ja, med et fint ord, økonomisk planlægning, så videre. Det gør det meget nemmere. Men hvad betyder det for dig, Frank, at skulle have det her overblik over økonomien? Jamen, det betyder jo, at jeg virkelig, altså jo hurtigere jeg får dette overblik, jo bedre har jeg tid til at koncentrere mig om det, livet virkelig drejer sig om. Fordi jo ikke, selv økonomi spiller jo en kolossal rolle, også politisk og alt det der, hvad ved jeg. Men der er jo andre ting her i tilværelsen end økonomi. Og i og med, at du kan få dette nemme overblik, kurvemæssigt og på anden vis, med opsplitning i forskellige ting lynhurtigt, så får du tid til at beskæftige dig med det her virkelig gælder her i tilværelsen. Ja. Jamen, du har jo fuldstændig ret. Og det er jo også det, vi gerne vil med Spir, at vi i hvert fald skal kunne løfte en ting, der er vigtig og fundamental, bort, sådan at man får tid til det, der virkelig, det virkelig drejer sig om. Ja. Friheden til at kunne prioritere lige præcis, som man lyster. Det er nemlig korrekt. Men der er Spir mig til meget stor hjælp, fordi man hurtigt kan gå ind og se de forskellige kategorier. Og for første gang i min tilværelse kan jeg nu gå ind og se helt nøjagtigt de forskellige beløb, altså hvad der er brugt på husholdning og så videre, i stedet for at man skal sidde og lægge lange kolonner sammen og så videre. Du går lige ind og ser det i Spir. Fantastisk.